Så skal vi endelig få taget vores 3 Sugar King, som endelig er vokset. Det tager sgu også en tid, ikke? Vi kan se, at vi har fået lidt her. Men jeg synes så faktisk, at vi skal over til noget weed. Yes, jeg kan se cellen. Der er nogen herinde, tror jeg nok. Den har været åben. Så står der her X-ray free cam confirmed. Okay. Yes. Så der skal ned. Er der nogen hernede? Ja, jeg er hernede. Hej Lukas. Hej Adam. Fedt med her. Jeg kan se, at du allerede begyndt at tage nogle ting. Ja, vi skal snart op, ikke? Det skal vi. Kan du komme med nogle seeds, så jeg kan hjælpe dig, for eksempel? Ja. Yes, tak. Så ja. Vi ses efter introen. Så er vi endelig færdige med det dumme weed, eller seeds. Det tog sgu sin tid, var, ikke? Ja. Som man siger i gamle dage. Som man sagde i gamle dage. Sugar King. Jeg tror allerede vokset. Yes. Jeg kan se, vi har 4 vaksticks. Ja. Og dem har vi fået doneret. Vi har virkelig fået doneret 4 vaksticks. Og vi er faktisk mega glade for, at vi ved. Nej, jeg kan ikke engang slå det. Men vi ved faktisk ikke engang, hvem det er fra, så tak til ham, som har doneret dem. Men vi kan ikke helt præcis navnet. Nej. Men tak til dig. Men ja, vi vil egentlig også lige vise jer sådan en kiste. Vi har bare brød. Sådan noget, som vi skal få solgt i dag. Ja, alle de her ting. Du har jo 1 million, har du ikke? Jeg har 1,5 mil. Og jeg har 200.000. Yes, så det vi gerne lige vil sige, det er undskyld, hvis der er ekko i baggrunden. Men vi sidder faktisk i samme lokale, og vi prøver faktisk at få styr på mikrofonerne. Men selvfølgelig er der jo lidt musik i baggrunden, så det skal vi ikke tage til. Jeg kan se, der er måske en, som gemmer sig. Det er der ikke. Jeg tager lige med noget iron gear. Jeg tænker, skal vi tage noget brød, hva'? Det synes jeg faktisk, vi skal bare tage alt brød, så kan du altid give mig, når du har lige så mange penge, som jeg har. Ja. Jeg er faktisk klar. Har vi mad? Jo, okay, vi har mad. Sådan der. Skal vi bare gå? Ja. Yes. Så kan jeg også lige vise, hvad Black Market er. Yes. Kom. Og vi har jo ranket jer op i sidste afsnit. Ja, det har vi faktisk. Og så, ja. Ligesom kunne desværre ikke være med i dag. Han er sammen med nogle af sine andre venner. Er det ikke han? Jo. Jo, det er faktisk. Sælg indtil du prøver at bare sælge hele tiden. Hvor mange penge har du nu? Jeg har 700.000. Så sælg. Hvor mange stacks har du tilbage? 0. Så er det lige meget. Skal jeg sælge vores kokain? Eller skal vi bruge dem til bøger? Bare sælge. Vores kokain. Nå, det skal vi ikke sælge. Det skal vi bruge til bøger. Der er jo også andre, der skal komme op, ikke? I skal også. Bare så man kunne slå de her. Ja, det kan man. Siger bitch. Kan man det? Ja, jeg ramte. Han skal sikkert sælge. Men han døde ikke. Nej. Jeg kunne, man kan, prøv lige at komme. Er det her, man kan slå? Ja, lige her. Jeg ramte ham lige her. Jeg skulle have taget med i sharp 2 svar. Prøv at stå lige her. Vi er jo samme bander. Jeg kan jo ikke se. Nå, men ja, det var vores vildeste action her i dag. Men hvor skal vi egentlig til hen nu? Jeg tænker, hvor mange vagter er der på? Der er en. Der er en officer, Reze, og så er der Peter Sien TV. Yes, hvad gør vi? Jeg tror nok, de er i... Det er jo lidt dumt at begynde at prøve. Jeg tror nok, de er C eller B. Ja, vi er ikke rigtig... Ved du hvad? Fordi vi er iskolde, så tager vi 2 vaksticks. Skal vi? Ja, og så tager vi lidt... De er også altid den at sælge. Det er en også ham, der skal med op i B. Ja, A. Jeg glemmer det. Det er en, der hedder Simon. Så yes, det er ham faktisk I som er sammen med i dag. Fordi så det er svært. Nej, ligesom mig den selv. Ja. Men vi må også meget undskylde, hvis vi ikke har sat video op. Men vi har faktisk en overraskelse til jer. Hvorfor vi ikke har sat video op.
Og det vil vi faktisk fortælle i næste video. Skal vi ikke sige det? Jo. Så håber vi, at vi bliver færdige med det måske. Ja, det er faktisk noget godt, som I faktisk kan være inde på, sammen med os. Men det kan jeg måske gætte ned i beskrivelsen. Okay. Men jeg synes bare, at vi vil vende tilbage, når jeg har taget noget nyt gear. Og vi er lidt mere stærkt. Så vi ses lige om lidt. Så er vi tilbage. Vi er på vej. Jeg har et liv. Hvad skete der? Jeg skulle lige tjekke noget om... Så kommer der en dum nar, som prøver at dræbe mig. Ja, det der. Okay, det var faktisk lidt. Kan jeg skrive heal? Ikke. Det kan jeg faktisk ikke. Men Okay. yes. Så skal vi tage sådan noget pp min. Hvis jeg hopper ned nu, så dør jeg. Jeg gider sgu ikke at tage chancen, så... Ja. Og nu når vi også har vagtstikke på os. Ja, vi har faktisk taget vagtstiks på os. Så jeg viser ham den lige, ikke? Bare lige så han bliver sådan rigtig... Nå, hvorfor dræbte jeg ham ikke? Så har du det gear på? Ja, men... What? Jeg har lige pludselig 2 maver. Der er en anden gang, der lige jumpet. Jeg tror, der er faktisk andre, som fælde. Okay, jeg kan se det den. Så giver på. Det der, det skræmmer mig. Skal vi begynde at flække ham? Ja. Okay, så giver på. Klar. Jeg skal lige spise. Så giver på. Kan jeg give på? Jo, nu har du. Er klar? 3, 2, 1. Nej, bagfra. Nej, den. Jeg fik ham. Så det er endelig fix. De kommer. Ja, jeg har faktisk rig på, at jeg kan ikke, så... Adam. Dør du? Ja. Okay, jeg døde. Flæk ham, du kan godt, Yes, jeg fik ham. Ej, der kommer en til. Ja, jeg døde. De rushede 3 andre. Det var vi har stadig 2. Ved du hvad? Vi går YOLO, mand. Nu ved du hvad jeg gør nu? Nu går jeg rage mode. Nu slår jeg med hænderne, mand. Nå, jeg løb tilbage. Hey! Ej, sorry. Ja, okay, det hjælper overhovedet ikke. Algider ligger på jorden. Køb en pickaxe. Kom nu. Løb. Hvordan kunne vi tabe den her kamp? Vi mistede alle vores gear. Vores bakstik. Jeg må bare få fat på Adam igen. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Adam? Hvad er der galt? Adam? Kokain. Adam, slap af. Giv mig noget kokain. Giv mig det. Slap af. Okay. Undskyld. Jeg har det bare dårligt, at vi døde med alle de der ting. Slap af. Stop det. Nej. Undskyld. Jeg skal bare tage det helt med ro, okay? Okay, undskyld. Okay, kom, prøv at kaste til mig. Har du flere sticks? Kom ind til mig. Kom, vi sætter lige noget op på kisten her. Er du klar? Ja, du går nok dårligt til at kaste mig. Okay, så tag den der, og så snif. Du tog det hele, jeg vil også have noget. Hvor lækkert. Okay, det var nok kokain for i dag. Nå, men synes du ikke, at hvad er det egentlig, vi laver? Vi sidder som 2 narkomaner. Vi skal ja, okay, men whatever, okay? Du forstår, hvad jeg mener. Kom. Okay.
Det er lige meget med alle tingene. Nu har vi fået alle tingene på plads, har vi ikke det? Så ved du, hvad vi gør nu? Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre nu. Synes du, vi skulle ses i næste afsnit af Lindsaycraft? Eller skulle vi ikke over mine? Jeg tænker, at vi skal stå videoen af, hvor vi joiner til os. Jeg er allerede blevet bandet en gang, på grund af, fordi de siger, at denne her er irriterende. Så blev vi bandet. Så jeg tænker, skal vi joine det? Det kan vi gøre i en prank call. Vi kan lave en prank. Vi kan lave et afsnit, hvor vi pranker. Altså, giv os lige et like. Bare et like, så skal vi nok lave sådan en lille prank ting, okay? Skriv til os noget i kommentaren, om vi skal lave en prank video. For eksempel Freakivals til Lindsaycraft til alle mulige andre til. Så skriv noget i chatten. Så skifter vi selvfølgelig vores navn. Og alt det der. Så ved du hvad, den her video, den blev måske lidt kort, eller det ved jeg egentlig ikke, hvis den blev. Men ved I hvad, tak fordi I så med. Ja. Kom Lukas siden af mig. Tak fordi I så med, og vi ses. Og forresten, vi er blevet til køerne. Ja, vi er blevet til køer nu, og ja, vi ses. Og den sidste overraskelse kommer i næste episode. At det vil Så jeg husker at smide et like, 2 likes. Ja, I bestemmer selv, vi vil ikke flere. Så ja, vi ses, og hej hej. Hej.